hovedet. Andersson, og så det er en mulighed. Den bliver styret ind, og ingen offside i første omgang. Ikke specielt kønt nødvendigvis. Altså håber vi får en afslutning på den her fodboldkamp, der ligesom kan leve op til de tårnhøje fodboldkvaliteter på begge mandskaber. Det her det er i hvert fald et godt eksempel på det. Her ligger en perle! Jeg stod lige og efterlyst den form for fodbold, som vi ved, de her klubber har været eksponenter for begge to. I opbygningen, den nye mand, Chouri, smider bolden væk. Dårlig første aktion fra ham, Patrick Mortensen. Med det sene mål, senest mål, Lyngby får ikke noget frispark her. Han scorede i... Bundgaard. Lehmanns. Det er sjældent, man ser ham på fejl af bolden på den. Det er så meget skyld. Og jeg er enig i dit skyld, Jørgen. Og irrelevant, det end måtte være. Flaget bliver forløbet ned her, og dermed en kamp. Men det vil være godt på guldspændingen for Viborg også, selvfølgelig. Hvis de kunne komme foran og vinde i gang den anden vej. Masser af plads til Søren Kusk. Undskyld, Søren Kusk. Kasper Bund, et halvt år for kontrakten udløber. Det er en god bold. Fra Bundgaard mod Lehmanns, der leder efter afspilsmulighed. Hallesen kigger op. Tager bestik af banen. Finder sig Forsum, der leverer et nyt boldtab. Said. Og så tvinger man ham til at sparke. Og så vinder man bolden. En skift. Hallesen videre. Greve. Indlægget. Bundgaard. Der møder den. Det er godt løb. Her. Klint. Lehmanns. Han skal udfylde ud på den venstre bak. Ja, han får han muligheden igen. Bundgaard. Det var en indlæg, så ind bliver pillet af Delac, der reagerer fantastisk. For Coates. Der vælger Grønning, ham der var længst væk, og derfor kan det blive farligt alligevel. Bundgaard med et tungt flatspark, der går uden om mål. Det er Poulsen, som jo også er hentet ind her i vinduet fra Hammarby i Sverige. Dårlig aflevering, eller godt læst. Vel selv, Krot, søger at komme i strafbarfeltet. Selvom der er en lille smule risiko i dem, så kan de altså håndtere dem, de her spillere. Bundgaard. Han er kommet godt fra start her, og så serverer han den over modsat over til sig. Bundgaard løfter den tilbage ind her mod Bunde, og i to omgange Martin Hansen. Ind i banen, vender sig tilbage, og lever Bundgaard. God aflevering herop til Lundvejk. Det var vist lidt en mellemting.